Ikke så det kridt, Johan. Tag så det kridt, Johan. Kan du pisse min af, Johan? Jeg tror lige til sådan han vil. Må det smil af beastet nu? Ej, nu begynder det jo at minde om den drøm, jeg havde i nat. Stop så, Johan. Stop så, Johan. Vil du lægge det? Er du så færdig? Ikke så det kridt, Johan. Er du så færdig, Johan? Og så bøtte, Johan. Så hold du bøtte, Johan. Og så bare en gang sige, fordi jeg er ved at få ondt i armen af det. Og det vil jeg heller ikke finde mig i. Så kig herovre, ja. Se på mig, når jeg tæsker dig. Hvad siger du? Vil du ikke have et drop? Tag så det kateter. Jeg sagde rektal. Så stopper videoen her.